Hej Pernille, mit navn er Julia, og det er nemlig mig, den person, der sendte dig en mail i sidste uge, hvor jeg spurgte dig, om du ikke kunne tænke dig, at din bog, Find din passion, på 4 uger blev oversat til italiensk. Og nu har jeg gået og tænkt lidt over tanken i nogle dage, og jeg synes stadigvæk, det er en smadret. Og derfor tænkte jeg på, at jeg gerne vil præsentere mig for dig i videoformat, så og fortæller lidt, hvem jeg er, og hvorfor jeg synes, det er sådan en god idé. Jeg er født og vokset op i Italien, i Norditalien. Jeg læste på Vietnamesisk Universitet engelsk og fransk, sprog og litteratur. Og da jeg blev færdig i 96, så kom jeg op til Danmark, fordi jeg mødte Michael, og jeg gerne ville være sammen med ham. Og have familie sammen med ham. Og det betød bare, at jeg skulle starte forfra igen, og startede en ny uddannelse, og blev færdig netop sidste år på Københavns Universitet, hvor jeg læste italiensk og kunsthistorie. Og i forbindelse med min speciale, så oversatte jeg Michael Laudrups Stænder af Maise Njor og Camilla Stockmann. Og det var en fantastisk oplevelse for mig at kunne give dem en stemme og prøve at gengive dansk humor. Og grunden til, at jeg siger det her til dig, det er fordi, da jeg læste din bog, Find din passion, på 4 uger, så fik jeg den samme fornemmelse i maven, at jeg ville så gerne give dig en stemme på italiensk. Og også fordi, at jeg er helt overbevist om, at du vil ramme pletten i Italien med din bog. At der er så meget, for at bruge dine ord, uudnyttet potentiale hos italienske kvinder. I kraft af, at arbejdsmarkedet er blandt andet bygger på forpligtelse mere end passion og lidenskab. Så jeg er helt overbevist om, at det vil virkelig hjælpe enormt mange kvinder. Din bog vil være en succes. Og hvis du synes, at det lyder som en god idé, så skal du ikke holde dig tilbage, så er du velkommen til at kontakte mig på mine kontaktoplysninger, som sender dig med et CV sammen med den her videopræsentation. Og ellers tror jeg, at vi ses jo på et eller andet tidspunkt. Jeg har nemlig meldt mig til et af dine foredrag i den nærmeste fremtid. Så jeg vil sige på gensyn, og tak fordi du lyttede til mig.